Skal du så allerede afsted nu? Det bliver jo nødt til. Vi tager ham, når de har sagt farvel. Ikke et sekund før. Den er til dig, som ender om vores eventyr. Du kan altså ikke blive ved med at flygte for altid. Jeg skal da aldrig tilbage. Hvorfor sagde du ikke til, at man ikke måtte rejse de kæmpe fjols? Så slutter eventyret, Dixie. Dixie! Hvem er du? Hvem tror du, jeg er?